Denne lille video er en fortsættelse af videoen om gul monilia angreb i blommer. Og på den midterste blomme her kan du faktisk se de overfladiske mineangreb, som vi mener er forårsaget af solvægteren, eller hvidtjørns solvægteren, som den kaldes. Vi kan se, at den midterste blomme, den er ikke blevet smittet, det er til gengæld blommen til venstre. Og sidenhen, så ved vi godt, hvordan det går, ikke? Fordi så udvikler tingene sig jo og bliver til noget lignende herovre.